Falcon-raketten, som om mindre end et døgn skal bringe Asimov i rummet, er ved at være på plads. Vi står på det mest legendariske sted på den her jord, hvis man har lidt teknik i blodet. Det er på Cape Canaveral, og bagved os, der knejser Falcon 9-raketten 70 meter op i luften. Med Asim på toppen. Launch directors go for launch. Confirmation that the launch director is go for launch. Røde glimt over skyerne. Der var mange historier. Held og lykke alle sammen. Men først i 1989 fik man håndgribelige beviser på en såkaldt rød film. Så. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Det har siden ført til mange studier. Og indet arbejde fra Dansk Rumforskning med DTU Space og Terma i spidsen. For en mission til rumstationen ISS. Det er jo fandme godt. Det lykkedes. Det har været rigtig svært der. Få hele historien i jagten på de magiske lyn. Asim, er du installeret? Ja, jeg er klar.